Jeg tror, at den største forskel, man kan gøre sig, det er at begynde at arbejde enormt praktisk med det, og få identificeret alle de steder lige nu, hvor man i kommunen ved hjælp af nogle meget simple greb, kan lave nogle justeringer, der har en, hvad skal man sige, en meget hurtig effekt, der er synlig og kan synliggøres, således at borgerne også kan se, hvorfor det betyder noget, og at det faktisk nytter noget. Så hvis man tager det første fase her, så er det det, man skal gøre. Ud og lave nogle synlige, effektive, velbegrundede, veldokumenterede forandringer, som ligesom kan skabe et fællesskab omkring den rejse, vi skal igennem.